Ik hoop dat deze vroeger dat ze echt wel de waarheid is. Femke van den Drische her er den første i cykelsportshistorien, der blev taget med en motor i sin cykel under et konkurrenceløb. Men hvad er motordoping egentlig, og hvordan virker det? Det ser ud til, at jeg får lidt hjælp. I Sportslab undersøger vi, om en lille motor kan gøre den store forskel. Det er hårdt. Sådan. Det tester jeg blandt andet sammen med U23-verdensmesteren i enkeltstart, Mads Wirtz-Schmidt. Monsieur le coureur, attention! Der skal en duel mod den tidligere cykelrytter Rolf Sørensen, som får hjælp af den mekaniske snyd. Men det er spørgsmålet, om han holder en lille smule længere med motoren, Rolf. Nu er vi der. 27-46. Det er boldfoto. Er der nogen åbenlys forskel på den her og på den her? Den er selvfølgelig ikke nogen motor. Eller har den? Mulig snyd ved det igangværende cykelcross-VM i Belgien. Hvis det er sandt, så er det jo en kæmpe skandale og et udtryk for ekstremt dårlig moral. Man fandt en motor skjult i en rytters cykel. Det er helt umenneskeligt, hvordan man kan gøre sådan noget i løb. Det er slet ikke realistisk for mig. How stupid can you be? Den belgiske cykelrytter Femke van den Drische benægter, at cyklen med den installerede motor tilhører hende, efter den blev beslaglagt ved VM i januar. Hun påstår, at hun fik forvekslet sit udstyr med en fra hendes stab. Tegen de camion gezet, maar dat zijn identiek dezelfde fietsen als ik. Je zit al gepijst hebben dat dat mijn fiets is of zo. Ik weet het ook niet hoe dat komt. Zo. It should have been a big party, and now they have like a world premiere with one of their riders being caught with mechanical doping. Hoop je op een tweede kans, Femke? Ik hoop dat deze vroeger dat ze echt wel de waarheid is. Selvom Femke van den Drische erklærer sig uskyldig i sagen, så har hun alligevel valgt at stoppe karrieren i en alder af blot 19 år. Rolf Sørensen, hvad siger du til motordoping i cykelsport? Jamen, hvad siger jeg? Jeg synes, det er så relativt nyt et fænomen. Man ser jo i hvert fald klare, markante holdninger fra Bradley Wiggins og flere andre, som tager fuldstændig afstand for de her ting. Og det er klart, altså det svarer til at køre på en knallert eller et eller andet. Ikke? Altså, så det er sådan... Det er en mystisk form for doping. Den tidligere cykelrytter Rolf Sørensen er Danmarks mest vindende cykelrytter nogensinde. Den 18. marts 2013 erkendte han brug af doping. Til dagligt arbejder han som cykelekspert og kommentator på TV2 Sports. Vi skal have testet motorens effekt, eller motoren i den her cykel her på en cykelbane, og det skal du gøre, Rolf. Jeg glæder mig til at se, hvad du kan. Ja, jeg har brug for den, kan jeg sige. Din duellant, han kommer her, så jeg er ret sikker på, at du godt kunne få brug for motoren. Ja, men så er det sgu nok ikke sikkert, det er nok. Det bliver spændende at se, for der skal mange watt til ekstra. Mads Wirtz-Schmidt er et af Danmarks største cykeltalenter, der kører for kontinentalholdet Team Trefor. Tidligere har han vundet juniorernes Paris-Roubaix og etapesejre i Post Danmark rundt. Og sidste år blev han verdensmester for U23-ryttere i enkeltstart. Mads, hvad tænker du? Rolf med motor, kan han stille noget op mod dig? Det kommer an på, hvad han selv har i benene, fordi jeg tror ikke, at motoren den kan give så meget herinde. Jeg vil sige, at det kommer meget an på de watt, der er i den her maskine her, fordi jeg ved godt, hvad jeg kan køre. Mens vores to duellanter de er i gang med at varme op, så skal vi så høre vores kommentator i dag, Dennis Ritter. Er du varm? Ja, jeg er ikke varm, for det er skide koldt her i arenaen. Men jeg har store forventninger til det her. For det første har jeg store forventninger til at se Rolf få øretæver, fordi det i sig selv er jo altid en fornøjelse. Og så har jeg store forventninger til at se, hvilken forskel det rent faktisk gør med og uden motor på en cykelbane. Inden vi skyder duellen mellem Mads Wirtz-Schmidt og Rolf Sørensen i gang, så skal vi lige se nærmere på det, som det hele handler om. Motoren. Vi tager ud til Børkop-cykler, for her der er de altså indvilliget i at lege lidt med i at installere en motor i sådan en cykel her. Sten, hvad er det, at I ligesom har fået installeret her? Jamen, vi har sat en motor i, som kan gå til racercykler også. Hvor vi har placeret selve motoren, den sidder hernede i selve rammen. Okay.
Og batteriet, det har du så heroppe på den. Det sidder inde i sadeltasken herinde, hvor man så kan åbne op. Det skal selvfølgelig lades op en gang imellem, hvis man kører på det, vel og mærke. Og her har du så her, hvor du kan se, hvor meget strøm der er på. Motoren den går ned og tager fat nede på selve cranksættet hernede. Så nu kan jeg lige prøve at tænde den her, ved at den griber fat i pedalarmen her. Og kører med rundt. Det ser ud til, at jeg får lidt hjælp, når jeg skal op ad bakken. Motoren er altså blevet installeret fra midtvejs i sadelrøret og går ned til kranken på cyklen, hvor den hjælper med at drive pedalerne rundt. Selve motoren vejer inklusiv batteriet 1,9 kilo og skulle ifølge producenten yde 200 watt i op til en time. Her ser vi et billede af motoren og alle dens dele, der er blevet hentet hjem fra Belgien. Hvad er udfordringerne ved at installere sådan en? Jamen udfordringen det er, at der ikke helt er plads i stillet. Der sidder nogle gevind i der her til flaskeholder normalvis, som man er nødt til at bore ud. Og der har vi jo et lille værktøj her, som er købt til formålet. Til at simpelthen at bore ned, tage sadelpinden op og bore ned igennem hernede. Sådan så det ud, da Børkop monterede mekanikken, der samlet koster 22.000 kroner. Så er vi klar til den store duel. Mads Schmidt mod Rolf Sørensen. Verdensmesteren mod Danmarks mest vindende cykelrytter, fair and square, uden motor, mand mod mand. Monsieur le coureur, attention! Tilbage på cykelbanen i Odense sætter de to duellanter i gang i den første duel uden motor, så vi senere kan sammenligne, hvor god Rolf Sørensen bliver, når han må aktivere det mekaniske snyd. Rolf op og stå for at få mere fart. Og faktisk fået god fart i cyklen nu, Rolf. Så med om lidt og få svaret på, hvordan første duel ender. Sådan. Så ligner det sgu noget. Senere kan du også få at vide, hvilken effekt motoren giver, når Mads Schmidt og jeg tester mekanikken, og os selv i laboratoriet på Københavns Universitet. Det var lidt en skør oplevelse, fordi den virkede sgu. Så skal vi i gang med første del af forsøget op af den berygtede og berømte Kidesvej. Jeg skal forsøge at komme op uden motor, så hurtigt jeg kan til toppen. Kidesvej i Vejle er på top 20-listen over Danmarks stejleste veje, da stigningen maksimalt når op på hele 19%. Næsten dobbelt så meget som Alpe d'Huez stiger maksimalt. I Post Danmark Rundt er bakken ofte den sidste krævende afslutning på løbets kongeetappe. Den gennemsnitlige stigningsprocent på 13,2 over de 450 meter på Kidesvej får mig til at ønske, at jeg ligesom visse andre også bare kan lade maskinen gøre arbejdet. Det bliver meget om lidt med lige en motor på. På min første tur må jeg dog klare mig i mål uden det mekaniske rygstød. I tiden 2 minutter og 39 sekunder. Det tager godt fat. Jeg bliver overhældt af en scooter. Jeg glæder mig til, at jeg også får motoren på og prøver at komme op af den her bakke. Mens jeg tager mig en puster på toppen af Kidesvej før min anden tur, så lader jeg benene på Mads Schmidt og Rolf Sørensen tale i deres første duel på cykelbanen i Odense. Rolf op og stå for at få mere fart. Og faktisk fået god fart i cyklen nu, Rolf. Dysten er en simpel omgang katten efter musen, hvor tiden stopper, når enten U23-verdensmesteren eller den tidligere cykelrytter bliver indhentet med en halv omgang. Rolf Sørensen kigger over på modsatte langside for lige at se, hvor galt står det til. Mens Rolf Sørensen kæmper i duellen uden motorhjælp. Og nu er det som om, at Mads virkelig har fået cyklen i sving. Hold da op, nu tager han meter. Så lader det til, at Mads Schmidt er en rendyrket og naturlig maskine. Ved at være fuldstændig klasseforskel her, man kan høre Rolf puste og stønne i hele Odense og omegnskommuner, tror jeg. Efter 4 omgange må den tidligere danske cykelstjerne give fortabt. Her er det forbi, Mads Schmidt skal op på siden. På 1 minut og 16 sekunder bliver Rolf Sørensen indhentet. Vi kom igennem første del af duellen. Rolf, umiddelbar reaktion? Han kom hurtigt. Fuldstændig som forventet.
Det er skidt, når man kører på en 4 km og begynder at kigge efter ham allerede efter en omgang. Ikke? Det er ikke så godt. Nu tænker jeg, at det skal ikke tage 4 km at hente ham, så den får lige lidt over, hvad jeg egentlig kan køre i 4 km, så for at hente ham noget hurtigere. For at blive klogere på, hvor meget hjælp motoren senere kan give Rolf Sørensen i den afgørende duel, triller jeg ind på Institut for Idræt på Københavns Universitet. Her skal vi nemlig under lidt mere kontrolleret forhold have testet motorens effekt. Nikolaj, hvordan gør vi det? Jamen, jeg forestiller mig, at vi tager cyklen her og sætter jer to skiftevis op på den og simulerer, at I kører op af Alpe d'Huez. Tak. Ja, velbekomme. Hvad tænker du? Sådan en lille motor, vi sætter ind på en 20 cm, 200 watt, snakker de om, den kan hjælpe dig. Hvad forventer du dig? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg er meget spændt på det. Vi er meget i det miljø, jeg nu kommer fra, der har vi snakket meget om, hvad det egentlig kan give, om det giver noget. Så jeg ser bare frem til at se, hvad det giver. Mads Wirt Smith er første mand på cykelbåndet i den tredelte trappetest. Første trin handler om at holde et stabilt niveau på stigningen på 8%. Hårdt! Ja, det er fint. Der svarer til den gennemsnitlige stigningsprocent på Alpe d'Huez. Du må gerne slå motoren til. Derefter aktiverer Mads Wirt Smith motoren uden at øge belastningen. Kan du mærke den? For at se, hvordan det påvirker hans energiomsætning. Det viser sig, at U23-verdensmesterens iltoptagelse falder fra 4,2 liter per minut uden motorhjælp til 2,8 liter per minut med motorhjælp. Det er en besparelse på 1,4 liter ilt per minut. Jeg var overrasket over så stor effekt, der var på Mads. Det er der ingen tvivl om. Det var klokkeklart. Før han tændte motoren, trådte han 328 watt, mens han efter at have trykket på knappen kun behøvede at træde 218 watt på samme belastning. Dermed giver motoren ham en effekt på 110 watt. Det var lidt en skør oplevelse, fordi den virkede sgu. Jeg havde forventet, at motoren kunne give omkring 20-30 watt eller noget af den størrelsesorden, som er vigtigt i elite osv., men som ikke rigtig flytter nogen fra et niveau til et andet. Men når vi ser effekter på over 100 watt, så flytter man jo en helt almindelig motionsrytter op til at være eliterytter lige pludselig. Så det var helt vildt. Uden motor kører Mads Wirt Smith med 11,7 km i timen, mens han med motor på samme belastning og med samme iltoptagelse kører 17,2 km i timen. Motoren øger dermed hans hastighed med 5,5 km i timen op af den simulerede Alpe d'Huez-stigning. Det var sgu da lidt af en forskel. Det betyder jo, at dem vi ser, der sidder og lider nede bag i og kommer ind med gruppetoner og er ved at falde døde om, men stadigvæk bliver nummer sidst, at de vil kunne køre ind over toppen som etapevinder. Thomas, du får lige selen på. Og det er jo for det tilfælde, at du skulle miste kontrollen over cyklen, hvis jeg kører for hurtigt. Se med om lidt, når det bliver min tur til at teste motorens effekt i laboratoriet og senere på Kidesvej. Den virker. Her var jeg nærmest gået kold før. Og så får vi også svaret på, om Rolf Sørensen ved hjælp af motordoping forbedrer sig mod U23-verdensmesteren. Men det er spørgsmålet, om han holder en lille smule længere med motoren, Rolf. Tilbage på laboratoriet på Københavns Universitet er jeg ved at afslutte min test af motordopings effekt. Så ligner det sgu noget. Til forskel fra Mads Wirt Smith kører jeg på en stigning på 6,5% i stedet for 8, da jeg både er en tungere rytter og i dårligere form. Så er vi ved at være der, kan jeg se. Det viser sig, at motoren også hjælper mig betydeligt. Uden motor kører jeg med 8 km i timen, mens jeg med hjælp fra motoren på den samme belastning og med samme iltoptagelse kører 10,2 km i timen. Dermed giver motoren mig altså 2,2 km i timen ekstra. Det er jo stadig meget, når man går fra 8 km i timen til 10 km i timen. Men du kan godt mærke den, motoren. Ja, men, jeg synes ikke, jeg kunne mærke den første gang, men jeg kunne mærke med vejrtrækning, at den ikke var så vild. Men det var tydeligt at mærke, når jeg slog den fra, at så var den væk. Sammenligner vi Mads Wirt Smith og mig, kan vi se, at vi begge har en positiv effekt på alle parametre.
U23-verdensmesteren sparer dog væsentligt mere energi, opnår flere watt og en større hastighed end mig på grund af motoren. Jeg tror, der er 2 ting i forskellen på Mads og Thomas. Dels så er Thomas meget tungere end Mads. Så det, som motoren kan hjælpe Thomas, bliver så relativt set mindre. Så det er den ene vigtige ting. Og den anden ting er, at Thomas kørte ikke på helt så stor en stigning. Han kørte på en lidt lettere stigning. Havde ikke helt så hårdt et tråd. Så det kan godt være, og jeg ved ikke, hvordan motoren er bygget op, men det kan være en betydende faktor i, hvor meget motoren yder i forhold til at hjælpe rytterne. Der er ingen tvivl om, at her under kontrolleret forhold, der blev både Mads og jeg hjulpet af den her cykel med motor på. Noget andet er at prøve det her udenfor, i virkeligheden, hvor udfordringerne og omstændighederne, de er lidt anderledes. Så er jeg klar til anden tur op af den berygtede Kidesvej, men den her gang, der slår jeg altså motoren til. Motoren viser sin effekt allerede tidligt på stigningen. Den virker. Her var jeg nærmest gået kold før. Som en kraftig medvind skubber den mig mod toppen af Kidesvej. Den hjælper meget. Efter de 450 meter kan jeg derfor køre i mål i tiden 2 minutter og 14 sekunder. Selvom vi stadig er presset, så er det en kæmpe hjælp. Det er 25 sekunder hurtigere end min første tur op ad en af Danmarks stejleste bakker. Jeg synes, som om den sad i ben den første tur. Altså, jeg tror godt, jeg kunne have taget næsten 10 sekunder mere af. Så det var en kæmpe hjælp. Hvis jeg boede her i Vejle, så tror jeg skulle have sådan en cykel her. Yes. Så er vi tilbage på cykelbanen her i Odense. Og Rolf, den her motor, det er det, der skal hjælpe dig nu her i den anden duel mod Mads. Hvad tænker du? Ja, nu gik den så i stå, ikke? Men vi må håbe, den kører. Jeg har jo prøvet at rulle rundt og prøve det af. Man kan godt mærke en forskel. Spændende. Lad os få det sat i gang. Ja. Så er vi klar til den anden match. Det endelige opgør. Rolf mod Mads. Denne gang med motor i Rolfs cykel. Monsieur le coureur, attention! På cykelbanen i Odense har Rolf Sørensen nu aktiveret motorhjælpen i håbet om at forbedre sin præstation mod U23-verdensmesteren. Lad os se, om der er en forskel. Det er også forholdsvis jævnbyrdigt efter den første halve omgang. I den første duel blev Rolf Sørensen indhentet på 1 minut og 16 sekunder efter 4 omgange. En lille føring til verdensmesteren. Og denne gang æder Mads Wirt Schmidt sig også i sultne bidder ind på den tidligere cykelstjerne. Nu har han fået godt drev i cyklen her. Han kører rigtig, rigtig stærkt, og han har selvfølgelig også klaret et overtag nu på Rolf Sørensen. Nu kan han næsten se ham på langsiderne. Mads Wirt Schmidt er nu tæt på at indhente Rolf Sørensen, ligesom i den første duel. Spørgsmålet er, om han holder en lille smule længere med motoren, Rolf. Det gør han altså her. Men motoren giver ham altså lige en lille smule ekstra. Den har altså en effekt. Han har hjælp af motoren. Og så skal vi heller ikke glemme, at han er simpelthen så ærekær, så han vil kæmpe til blodet sprøjter. Sådan er Rolf. Efter 5 omgange sluger katten som musen. Nu ser det ud som om, at det er ved at være slut, og det sker der. Rolf Sørensen når med motoren altså over en omgang længere i forhold til den første duel, før han bliver indhentet af Mads Wirt Schmidt, der skal bruge 22 sekunder mere på at få kontakt. Vi kom i mål, eller rettere, Rolf, du blev hentet igen lidt som forventet. Men hvad siger du til anden gang? Jamen altså, motoren var på. Den var ikke helt stabil. Den gik af og fra nogle gange. Men altså, der er ingen tvivl om, når den virker, så giver den noget. Altså, det kan man mærke med det samme. Jeg vil tro meget mere effektivt, når du kører op ad et bjerg, for eksempel. Og hvad tænker du, Mads, om anden løb her? Det var fornuftigt kørt, synes jeg. Men ja, jeg tror også, ligesom Rolf, at det virker bedre, når man kører opad. Du har netop prøvet den opad. Og det kunne vi også se i laboratoriet, hvor der var kæmpe stor forskel. Tak skal I have.